Velkommen til. Lidt forsinket her fra Retro Game Days, som er arrangeret af Kulturmuseet Vejle Bibliotekerne og Spillerihallerne. Og vi vil egentlig, uden den store intro, bare fortælle, at vi har inviteret Allan, som er spilarkivar ved Det Kongelige Bibliotek i København. Og sidste år, der havde vi en rigtig god snak med ham, da vi holdt Retro Game Days første gang. Hvor Allan fortalte en masse, jeg synes, vildt fede historier om danske computerspil, og ja, forbindelserne med udviklere, og ja, jeg synes, det var rigtig fedt, og jeg synes, det kunne være rigtig fedt, at vi også dengang havde haft dig på besøg, men det blev det så ikke lige på grund af corona og så videre, men nu har vi dig, og nu vil jeg tie stille, fordi jeg vil rigtig gerne høre, hvad du har at sige. Vil du unmute dig selv? Jo, det har jeg faktisk lige gjort. Okay, super. Så er jeg i stereo. Yes, jamen, så tænkte jeg lige, at jeg ville starte med at introducere mig selv, selvom Jørgen så fint lige har gjort det. Jeg arbejder på Det Kongelige Bibliotek som spilarkivar, og det betyder som sådan, at jeg og et par af mine kolleger står for at sikre, at vi får bevaret alle danske computerspil, der nogensinde er blevet produceret og også fremadsigtet. Så ting med spil er, at der er en række ting, der gør, at det er et meget sårbart medie. På den ene side, så er der ikke så forfærdeligt mange, der er opmærksomme på, at vi har en pligtafleveringslov, der betyder, at spil også skal afleveres til Det Kongelige Bibliotek, ligesom alle andre kulturelle værker. Og at vi derfor skal have to eksemplarer fysisk udgivet og eventuelt indsendt et digitalt eksemplar, hvis det så noget er udkommet. Og så er ideen sådan set, at vi helst gerne skulle fortsætte med at have de spil, sådan så de stadigvæk er spilbare om små 150 år, når ophavsretten udløber. Og det har jo sjovt nok sin egne problemer for alle, der nogensinde har prøvet at afvikle noget, der er bare 30 år gammelt. Så egentlig vil jeg i dag rigtig gerne snakke en hel masse om dansk spilhistorie. Vi har en meget stærk historie for computerspil i Danmark. Den går længere tilbage, end folk tror. Og der er ikke særlig mange, der ved særlig meget om det. Så det tænkte jeg, vil prøve at rette lidt op på. Selvfølgelig, hvis man skal til at indsamle en helvedes masse spil, så hjælper det at vide, at ting har eksisteret. Det er sådan lidt første skridt til indsamlingen, og derfor sidder vi aktivt og holder øje på Twitter med folk, der skriver på #DKGame, og samtidig sidder jeg og søger i gamle computerblade for, hvad folk nu har skrevet, at de sælger per postordre på bagsiden af uafhængige computer fra 80'erne eller sådan noget. Og så prøver jeg at lave sådan en komplet registrant over alt, hvad der eksisterer og har gjort det. Vores definition er relativt bred, og det er den til dels, fordi at når Det Kongelige Bibliotek indsamler alle kulturelle værker, så gælder det sådan set fra busplaner til balletter. Der er sådan en relativt bred spændvidde. En ting, vi ikke indsamler, det er seriøs software. Det, da pligtafleveringsloven blev revideret til omfat computerspil, var der nogle softwarefirmaer, der er hårdt lobbyet for, at deres ting ikke skulle afleveres os. Men computerspil er omfattet. Og en af grundene til, at det ligesom er rimelig vigtigt, det foregår lige nu, det er som sagt, at sådan nogle computerspil har en relativt kort levetid. Så det I ser, skal jeg se, heroppe, det er en floppy disk, der har ligget over tiden og har fået en enkelt dårlig sektor, der gør, at det nu ikke længere er muligt at hive al informationen ud af det. Det I ser deroppe, det er sådan set vores det ene eksemplar af Kaptajn Kater i Kattegat kildekoden, som vi har liggende. Det andet var heldigvis helt, og det var lykkedes at sammensætte et fuldstændigt eksemplar ud fra det af. Men det havde været lidt uheldigt, hvis vi lige havde nået at misse kildekoden. Så har vi sådan noget som optiske medier, CD-ROM'er og alt muligt andet. De har en overraskende kort levetid. De lever
små 25 år i gennemsnittet, før der begynder at være læsefejl. Det vil sige, at hvis I nu har gemt familiefotos eller backups af et eller andet, så er det bare nu at få reddet det ud, for de brandbare har endnu kortere levetid. Og det I ser heroppe, det er mit eget private eksemplar af Charmed TV-serien, der desværre har lavet livet. Så længere tilbage skal vi heller ikke. Men lad os starte med at snakke lidt om, hvor den danske spilhistorie starter. Og her bliver det sådan lidt spændende, fordi at det går tilbage til 1963, hvor Regnecentralen er på daværende tidspunkt af de eneste producenter af datamaskiner i Danmark. De bliver kontaktet af Piet Hein, som har udviklet sådan en variant af spillet NIM. Til dem, der ikke kender NIM, så er det sådan et lille simpelt tændstikspil, som man kan bruge til at vinde drinks på bar med, fordi at spiller man optimalt, så det altid spiller et, der taber. Og det er ikke sådan super fedt som spil. Så han prøvede at lave en variant, som blev kaldt geometrisk NIM, fordi det ligesom blev sat op i sådan et gitter. Og der kontaktede han så Regnecentralen og sagde, det vil sådan en elektronhjerne være rigtig god til. Det blev der sat en nyuddannet ung matematiker, Søren Laursen, til at udvikle. Og det blev så til sådan et fint bræt, der blev så ligesom løjet fast på nogle af gange- og divisionsregistrene i hukommelsesbankerne i den her GER, Geodetisk Instituts elektroniske regnmaskine. Med den sideeffekt, at man, da spillet så endelig var færdigt, så gemte man det pænt væk, sådan, så der ikke var nogen, der kom til at pille ved det, mens det lavede diverse andre vigtige udregninger, og man kom til at ødelægge et eller andet vigtigt. Så spillet stod færdigt i 63, og jeg vil sige, det er ikke fordi, det er blevet meget spillet. En times udviklertid kostede 2 måneders ingeniørløn. Og så kan I selv regne ud, hvor meget det ligesom blev fremvist ud fra DA. Når det så er sagt, at det er velfungerende, og der er overlevende eksemplarer, vi har også fået et kopi af kildekoden, som vi har. Det er bevaret, og man kan faktisk gå ind på den hjemmeside, I kan se der, for at spille et spil. Det er den lidt kedelige ulempe, at det har nøjagtigt samme problem som det originale NIM, at hvis man spiller et, så taber man altid, når man spiller mod computeren. Der vil jeg råde til, at man lige snyder, og så klikker man op på svarknappen, inden man trykker på noget, og så tvinger man computeren til at være den første spiller. Så har man ligesom en chance. Hvad jeg så har fundet ud af inden for det sidste års tid, eller sådan noget, det er, at der faktisk var et andet spil, fuldstændig uafhængigt af det, i en anden afdeling af Regnecentralen, samme år, der udkom. Og det hedder Geo, eller 20 spørgsmål til professoren. Jeg vil egentlig ikke sige så meget om det, jeg vil bare gerne lige vise et lille klip, der blev sendt på Danmarks Radios kanal i 1966, hvor det blev spillet. Og så får I nok en idé om cirka, hvad det går ud på. Hun snyder faktisk her. Hun har bare trykket på skip-knappen, så hurtigt går det slet ikke at læse en hulstammel ind. Yeah.
Og en engelsk udgave af spillet, som havde ændret det spørgsmål. Det var de ikke så populære glade for i Polen. Så skal man lige være lidt stærk i sin geografi. I er alle sammen med indtil videre, ikke? Det er ikke en virkelig ting. Det er 20 spørgsmål, mere end rigeligt. Så ja, det var udviklet af en sælger, som Regncentralen havde ansat. Hans Jørgen Hjort, der vidste, at der var en kommende kontorkonference, som de gerne ville fremvise et eller andet til. Det er lidt mere spændende, end folk bare kommer med deres regnestykker, og så kan computeren få lov til at vise, hvad den kan. Så det var taget med. Lad mig fortælle, at så I hørte, at det første spørgsmål, det var, er det i Belgien? Der var 20 spørgsmål, og det bare handler om at gætte land, så det er relativt simpelt lige at kaste det første afsted på et eller andet. I det her tilfælde, der er det faktisk Gert, der viser, hvad den kan, fordi den lærer faktisk, hvad folk har svaret til senere gange, og så så kaster den bare en af de mest efterspurgte lande afsted som det første spørgsmål. Jeg lader mig fortælle, at til visse konferencer, hvor man havde det med, der var nogle folk, der anklagede dem for at snyde, fordi der stod jo normalt en sælger ved siden af og vejledte en, og man blev bedt om at sige højt, hvad det var for et land. Normalt blev det selvfølgelig løst af, at man fik lov til at prøve en gang til, men der var en enkelt gang, hvor der var en fyr, der fik gættet sit land to gange i træk i første spørgsmål. Han var ikke sådan helt til at hugge og stikke i. Så det var 1963. Så er det faktisk en lang periode, hvor vi ikke rigtig kender til noget dansk, og det er jo sådan lidt trist. Op igennem 70'erne, der vi har en række af sådan enkeltspilskonsoller, sådan noget Pong eller lignende, som man har kunnet købe i diverse som elektroniksæt det meste af tiden. Og altså indholdet var jo ikke dansk. Det var jo noget en chip, som var importeret, og så var det sat i, og så stod der et dansk firmanavn på, men ikke desto mindre er det ligesom, hvad vi har og kender til. Hvis der er nogen, der tilfældigvis kender nogle af de folk, der arbejdede på eller studerede på datacentre tilknyttede universiteter, så var det ligesom der, det foregik i den periode. Det er bare ikke rigtig blevet nedskrevet nogen steder. Så vi er dybt afhængige af, at der er nogle folk, der rækker hånden op og siger, at de har lavet noget, for at vi kan få dokumenteret, hvad der har været. Til gengæld i 80'erne, der har vi jo, hvad vi længe troede var det første danske computerspil. Det er det ikke. Det er fra 85 af, og til IBM PC. Det er lavet af en IBM-ansat, Peter Ole Frederiksen, der havde siddet derhjemme og spillet et spil på ZX Spectrum, og så tænkte han, det kan jeg også gøre. Og så lavede han et spil til IBM PC. Der kørte PC-DOS. Der prøvede han lige at spørge IBM, om det var noget, de eventuelt ville have lyst til at sælge, og det var de dybt uinteresserede i. Så i stedet for rendte han ned til hans lokale PC-forhandler og sagde, hey, jeg har nogle disketter her, vil du ikke give det med, når folk køber det? Og så i spillet havde han sådan en lille linje om, hvis man synes det var fedt, så kunne man jo eventuelt overføre ham en 50'er på hans bankkonto, eller man kunne købe et eksemplar af kildekoden til 300 kroner. Det var der faktisk en kommune, har jeg lavet mig fortælle, hvor at der var en flok kontorarbejder, der sendte ham 300 kroner, fordi at de argumenterede, at de havde brugt så mange arbejdstimer på at sidde og spille Kaptajn Kaper, at det skyldte de jo nærmest efterhånden.
Så det er faktisk lykkedes os på Det Kongelige Bibliotek at finde overlevende kildekode til spillet, som vi har gjort tilgængeligt på GitHub, hvis man gerne vil prøve at rode med gammel basic-kode. Eventuelt fikse den bug, der er i spillet, som var fælles for alle spil til den maskine, som var, at spillets hastighed var baseret på klokfrekvens, fordi der ikke var nogen form for timing-funktion. Så det meste af tiden gør det ikke nogen forskel, fordi spillet var designet til hans unger derhjemme, der ikke skulle have nogen undskyldning om, at man ikke lige kunne gå fra spillet for at tage opvasken. Så derfor er det hele turbaseret. Men der er sådan et lille minispil, når man skal i havn, som går voldsomt svært hurtigt på moderne computere. Og skal man lige huske at trykke på turboknappen, så det kører som en gammel computer. Man kan også spille det på Internet Archive, hvor jeg har lagt det op direkte i browseren, hvis man er so inclined. Men hvis Kaper ikke er det første spil, så har vi jo spørgsmål om, hvad... Vi snakkede selvfølgelig om, at spillene til gær var, men det var ikke det første, der udkom, som man kunne købe. Der har vi så til gengæld en mulighed med Erwin Neutzky Wolf, som nogle af jer måske kender. Han var sci-fi-forfatter og filosof og kultleder. Han udgav også en række bøger om at lære at programmere spil i BASIC til nogle af de her tidlige mikrodatamater, som det hed. Mange af dem indeholder sådan start med at lave dit eget computerspil og sådan noget, som er argumenterbart i, hvor stor grad vi kan kalde det for en spiludgivelse. Men han havde også et par spil på bånd til den tidlige ZX81. Og det er til dato ikke lykkedes at finde et overlevende eksemplar. Så hvis der er nogen, der ligger inde med et, så må de meget gerne lige sende en mail eller et eller andet, så vi kan få det reddet. Tidligere end det har vi nogle andre ting. Så hvis man er bekendt med Heilsberg-brødrene, Anders Heilsberg og Thomas, så er de sådan rimelig store navne i det at lave programmeringssprog, men de startede faktisk tilbage i 1979-80 med at lave spil til en gammel sådan byg-selv-computer, NASCOM, hvor man ligesom fik et sæt og selv satte sig og samlede og sådan noget. Og de havde så det her firma Blue Label Software, som de lavede et par tidlige spil til. Det var ikke banebrydende dansk design, det var en kopi af Pac-Man, og det var en eller anden form for Star Wars-spil, som vi ikke desværre har nogle overlevende eksemplarer af. Men så var der også en god ven af deres, Kåre Danielsen, der lavede et skakspil, Logichess, som startede med at se sådan der ud. Meget, meget basic. Han udviklede sig videre på det, så I kan se, der også er en version 2 hernede. Det var sådan set noget, han synes var fedt nok, til han satte sig og fandt ud af, hvordan han fik det stoppet ned i en lille chip, sådan fysisk. Den blev så stoppet i nogle skakcomputere, der kom i salg i 83. Man kan stadigvæk købe skakcomputere, hvor den sidder i. Så det er jo noget af en levetid for et dansk spil. Så er der sådan særlige ting, så... BR Legetøj var rimelig tidligt ude med dansk computerspil. Der eksisterede nemlig, kan huske, jeg snakkede før om ZX81, som var sådan en relativt populær i den sådan helt tidlige ende. Det viser, at der var et sted i Hongkong, hvor de havde fundet ud af cirka, hvordan man klonede den her computer, og så lavede de sådan nogle billige kopier, som man så kunne få sit eget firmanavn stoppet på. Og så kunne sælge i sin egen som sådan en unik, det her er vores computer. Så ud i Danmark, der blev den solgt i Bilka og BR Legetøj og et par andre steder under forskellige navne. Lambda 8300 og sådan noget. Og lidt unik for den, det er, at der faktisk udkom en bunkespil lavet af danskere til den. Og det er sådan noget, Peter Gørup lavede en hel masse. Peter Gørup er fra Gørup-familien, der er dem, der kører toptøj, BR Legetøj, sådan noget. Og han startede med at lave det selv, og så senere tog han det med sig, da han joinede familievirksomheden. Og de begyndte at udgive ting under navnet Power 3000, som maskinen hed. Så det er også i den tidlige ende.
Der er et par folk, der har været heldige at finde nogle ting på loppemarkedet og hister her, men jeg har ikke selv været heldig indtil videre, så hvis I gør, så må I gerne lige hive fat i mig igen, så vi kan få skidtet bevaret. Og så selvfølgelig den tidlige ende lidt overraskende her. Ja, det er jo pænt stærkt. Ja, Lucy og Leo. Ja, de lavede også, det viser sig, at Leo samlede en Memotech MTX-computer op, som han så lidt trist bemærkede, der ikke rigtig var noget software at købe til, så han kastede sig over selv at lave, og der var også noget underholdnings software undervejs. Ideen var, at det kunne være, at det var en god måde at tjene nogle penge på. Vi så der var lidt flere penge i underholdningsindustrien på det her tidspunkt, så de gik lidt en anden vej, men man kan være heldig at finde et eller andet. Altså i forhold til sådan en rigtig indflydelsesrig dansk computerspil, der er det første store firma, vi har at gøre med, det er Keleline, som er lavet af en ung 19-årig knægt, Kjeld Jensen, der reklamerer rundt omkring for, at om ikke folk vil komme og lave computerspil for ham i hans firma, og så simpelthen leve af at lave computerspil. Det var en rigtig en god bunke unge drenge i demoscenen, der synes lød super fedt. Så han fik en bunke henvendelser, og de går så i gang med at lave alle de her spil til Commodore 64 og andet. Nogle af dem kan det være, at der er nogle af jer, der har hørt om The Vikings og Tiger Mission og sådan noget. Lidt uheldigt, så for han ikke rigtig nogle indtægter, der gør, at han synes, han kan betale alle de folk, der har lavet spillene, det han har lovet dem. Og det er der nogle af de her udviklere, der programmører, der bliver rimelig knottende over og dukker op i sådan en gruppe ude fra hans barndomshjem, og overtaler ham venligst til at gå med dem ned til en lokal hæveautomat og hæve hans børneopsparing. Og så var det ligesom overstået. Han fortsatte lidt en uge efter, men de her unge mennesker, de bevægede sig så videre ud og lavede deres eget firma, Starvision, som vi kommer tilbage til her om lidt. Nu skal jeg se. Ja. Så Starvision er når udgivet et enkelt spil, MACH, så finder de ud af, at rent pengemæssigt går det sgu ikke skide godt til at fortsætte det her. De havde lidt satset på, at Ivan Sølvason, som var editor på uafhængig computer, skulle stå for at være pengemand, men det blev det ikke så meget til, så de tager en bunke rødder afsted til en demo-party af en eller anden art, og fremviser det, de har arbejdet på, et spil kaldet Sword of Sodan. Og der er en spilproducer fra USA, der venligst foreslår, at de kan tage med ham tilbage til USA, og så kan de lave spil hos ham og få det udgivet der og blive betalt for det. Så det lød jo meget godt. Og som konsekvens deraf, der får vi faktisk en lang periode, hvor der er en hel masse danskere i USA og andet steds, der laver spil. Både Sword of Sodan, som jeg nævnte, men de havde jo alle sammen venner i demoscenen, så der var en masse folk, der ligesom derfra, der tog videre og lavede Elder Scrolls-spillene for eksempel der i starten. Så det er jo meget spændende. Det er jo så noget, vi også vil betragte som Danica, altså hvor der er et stor mængde dansk indhold, sådan kreativt, og noget, vi indsamler. Herhjemme til gengæld, der stod Ivan Sølvason tilbage med resterne af Starvision, der ikke havde mange folk tilbage. Og det betyder, at han så sætter sig ned og prøver at finde ud af, hvad det så skal blive til. Og han får lavet sådan en, I kan se her, en plakat med diverse spil, som han prøver at sælge.
Og Nordisk Film hiver så fat i ham, fordi de har lavet en kontrakt med TV2, der er ved at opstarte. De vil gerne vise, at de er et moderne tv-kanal, meget mere end DR. Og det vil sige, at man skal have noget moderne tv, og det er jo interaktivt. Så de tager det her spil, Snowberry, og så omdøber de det og kalder det Osvald. Og så kan man simpelthen i bedste sendetid i elevatoren ringe ind og på sin trykknap til telefon styre isbjørnen Osvald, der hopper fra isflage til isflage. Hvilket er super fedt, indtil at de tilbageværende medlemmer af Starvision, der nu hedder Silver Rock, faktisk også er lidt træt af at arbejde sammen med Ivan. Og spørger, om ikke de eventuelt kunne fortsætte arbejdet med TV2 uden ham, siden det jo kun var deres navn, der stod i spillet. Han er ikke super glad for, og det vil sige, at det lynhurtigt handler om at sætte sig ned og komme på et nyt spilkoncept, uafhængig af dem. Og det er så derfra, vi har Hugo, skærmtrollen Hugo, som de fleste af jer nok kender. Og det går der også så en masse penge i efterhånden, og er nok til dato det danske spil, der har ramt den bredeste del af befolkningen. Men lad os snakke lidt, hvad de særlige problematikker, der eksisterer ved spilbevaring er. Som jeg snakkede tidligere, så er nogle svagheder i selve mediet selv, at CD-ROM'er har en kort levetid. Men der er andre ting, der ligesom kan ramme og blive problemer. Så som jeg nævnte tidligere, så får vi 2 eksemplarer af alle fysisk udgivende spil. Hvis vel at mærke folk er opmærksomme på, at de skal sende det til os. Og 2 eksemplarer sådan set, fordi at der engang tilbage i 1800-tallet, under Københavns bombardement fra en konge, der rimelig hurtigt opdagede, at det var en dårlig idé, at al dansk kulturarv kun var i København. Og ud fra det koncept, der har vi så simpelthen et eksemplar i Aarhus og et i København nu, for at se, bare for at øge chancen for, at ting skulle overleve, hvis der nu var en katastrofe. Jeg tror ikke, vulkanudbrud måske lige bliver ting her i Danmark, men problemer kan ligesom også opstå ved bare harddiske, der fejler eller et eller andet. Så vi har et system, hvor at når vi indlemmer ting i vores bevaring, så genererer vi en hashværdi baseret på koden, som så gerne skulle blive ved med at være noget, hvor man kan genkende, at koden er præcis, som da vi genererede den hashværdi. Og hvis der er et eller andet, der ændrer sig, så det regnestykke, man bruger, fører så til, den hashværdi, der genereres, er ændret, og så ved man, at så er det nødvendigt at oprette fra et tidligere eksemplar, og at disken er begyndt at være døende. Så det er nogle af de ting, vi gør. Der er mange andre ting, emuleringsstrategier og sådan noget. Og så er der selvfølgelig sådan noget med, at mange spil i dag kun udkommer digitalt. Og til PC er det ikke nødvendigvis så stort et problem, medmindre spillet er rent multiplayer. Men på konsoller, der betyder det jo så, at vi skal finde en eller anden måde at få skidtet ud af PSP'en, før Sony lukker alle serverne, som de gjorde her for nylig. Og der kan I se, at jeg har siddet via diverse piratkopieringsværktøjer, som jeg har lånt og legalt kan bruge, fordi jeg er lidt særligt privilegeret som udsendt fra Det Kongelige Bibliotek, og har fundet ud af, hvad der eksisterede danske spil til PSP, og så har fået det reddet ud. Og I kan nok næsten regne ud, at mens at den gængse er piratkopiering af det, der er den bedste løsning for at redde spil, så kommer det lidt til kort, når det kommer til Rasmus Klump spil og lignende, som der ikke er voldsomt mange folk, der prioriterer sådan at piratkopiere. Men vi har dem. De er redde. Og det samme gør vi selvfølgelig løbende med andre konsoller efterhånden, som det viser sig praktisk muligt med de værktøjer, som pirater har udviklet, og som vi så benytter. Så lad os snakke om nogle af de lidt sjovere ting i forhold til bevaring. Så er der nogle af jer herinde, der er bekendt med Art of Crime og specifikt de 9 bud af Crimeville? Nej, lidt. Okay. Så hvis det her virker bekendt, så er det fordi, I har set det i Vi Unge, eller Anders And & Company, eller Wendy, eller en bunke andre danske blade til børn og unge.
hvor at man simpelthen printede en hel side i bladet, og så var ideen det her i de tidlige Nokia 3310 dage, hvor at ikke helt var til at køre vildt sofistikerede spil på telefonen. Så i stedet for, så blev du præsenteret med et scenarie af, der er en hest, der er blevet stjålet, eller der er nogen, der er blevet myrdet, eller et eller andet. Og så får hver spiller en rolle, og bruger så 10 kroner af deres forældres penge fra telefonregningen på at skrive ind til et nummer, og få en række ledetråde, hvor de så som et deduction-spil kan regne ud, hvem det er, der er morderen. Og det var sådan set rimelig populært. Også rimelig svært at arkivere, vil jeg sige. Særligt i dag, hvor sms-serverne for længst er døde. Det lykkedes mig heldigvis at få fat i nogle af de folk, der havde arbejdet med det, efter noget hien og søgen af at finde et komplet sæt af alle de arbejdsdokumenter, som man havde lavet det ud fra. Så vi har alle de sms'er, der vil blive sendt ud. Vi har også tidsspil, der ikke er udkommet. Så det var meget fedt. Vi indsamler også alle Alskens rimelig små udgivelser. Så det, I ser her, det er... ham udvikleren her, han var 13-14 år eller sådan noget, da han satte sig til at lave et spil til ZX Spectrum, som hans ene lokale computerbix så fik en håndfuld kassettebånd med. Og selve spillet var så sådan noget af... den onde lærer rende rundt på skolen, men man kan så som den heroiske elev rende ind og redde alle eleverne ud og plante en bunke bomber, og så sprænge skolen i luften. Jeg skal hilse og sige fra udvikleren, at det var en anden tid. Det er selvfølgelig ikke noget, han opfordrer nogen til at gøre. Det er jo spil, det er jo ikke virkelighed. Men det lykkedes at finde et enkelt overlevende eksemplar af det her spil, og vi har det nu bevaret. Lignende så ser I Dan Manager, som blev solgt på via nogle postordre på bagsiderne af nogle gamle computerblade, hvor man kunne skrive til dem og sende dem en diskette eller et eller andet, så ville de sende et eksemplar af spillet, de havde kopieret, tilbage til en. Og det tog noget tid at finde et overlevende eksemplar, men den ene af dem lykkedes det faktisk at grave noget frem fra en kælder af, så den er også bevaret nu. I hvert fald kommer det over 64-udgaven. Amigaen er stadigvæk manglende. Og så har vi selvfølgelig den helt besværlige ende her. Så er der nogen af jer, der ved, hvad en set-top-box er? Nej, så det en set-top-box er i virkeligheden den kasse, som... I slutter jeres tv til, og så connecter til det hul i væggen, hvor I får jeres parabol-tv eller kabel-tv fra. Så kan I tilgå TV1000 eller Sky eller betalingsboksekampen, eller hvad det nu end er. Og det er meget fint af alt muligt. Men der var jo så det her firma, NDS, der opkøbte et par danske... Interactive Television og sådan noget, IT herhjemme. Og de satte sig hårdt på markedet og opnåede i praksis nærmest en monopol på at producere spil til de her set-top-bokse. Og den måde, det fungerer på, det er, at med dit tv-signal får du i rotation tilsendt informationen om de her 4-5 spil, som er aktive på et hvilket som helst givet tidspunkt. Og der kunne ikke være for mange, fordi så skulle du vente rigtig lang tid fra, at du vælger spillet, til at den loader det ind. Og hvis du så havde det rigtige kort sat i din ting, så du unlockede indholdet, så kunne du så sætte dig og spille et Scooby-Doo et eller andet ting, mens du sad og så Cartoon Network, så du ikke skiftede væk, når der var reklamer. Og det var sådan set ideen i det. Det jeg har her, det er... Det lykkedes mig at finde nogle af de gamle udviklere, der går et stort stykke arbejde i at finde ud af alt, hvad der ligesom var udkommet til det her. Og så oven i købet nogle overlevende eksemplarer, som vi har. Og det her er det vildeste spil til det her system overhovedet. Det er
simpelthen bare alt, hvad den her, det her system kunne trække. Og det var det, de havde med til alle kongresserne, når de skulle fremvise, hvad de ligesom kunne, hvorfor man skulle dem. Og det ser sådan her ud. Jeg tror, vi hopper lidt frem. Ja, ja, det kunne nemlig scrolle. Det er det, der gør det her til det vildeste spil, der nogensinde eksisterede. Det skred i assembly fra bunden af, sådan så at det kunne nå til at have scrolling gameplay. Så det er vildt. Han ligner lidt Kirby, gør han, ikke? Men ja, det var vel i det store hele, hvad jeg gerne ville sige her i dag. Og så vil jeg egentlig bare slutte af med det, jeg altid slutter af med at sige. Vi vil have jeres gamle lort. Hvis I lavede et eller andet i studietiden, og I ikke er sikre på, om det er noget, vi vil gerne have det. Hvis I kender nogen, der fortalte, at de arbejdede på en folkeskole tilbage i 80'erne, og de et eller andet informatik og pigoline ting, så vil vi gerne høre fra jer, og vi vil gerne have tingene bevaret, fordi det holder sgu ikke så forfærdeligt længe nu. Så det handler bare om at få det gjort, mens det stadigvæk er. Så det samme med de tidligere mainframe-spil, jeg snakkede om, hvis I kender nogen. Hell, hvis I bare har en kæmpe samling af piratkopierede disketter til Commodore 64, og der kunne være noget interessant imellem, så hiv fat i mig. Det er bedre, at det bliver reddet, end at det ikke bliver tjekket. Ja. Man kan også, jeg har fået en stor mængde hjælp selv fra Dansk Datahistorisk Forening for de medier, som jeg ikke har nogen forstand på, sådan noget, til Piguline eller de tidligere GU og NIMBY, som... for at sikre, at det bliver reddet. Og det kan man også lige tage kontakt til, hvis man tror, at der er et eller andet unikt, som man har brug for at få noget af sin, jeg ved ikke, 8-tommers disketter, man har liggende. Ja, så nu tænker jeg, at det var tid til noget spørgsmål, hvis der er nogen, der har noget. Super, mange tak, Allan. Det var skidespændende. Ja. Og jeg synes, det fede var, at det, der hænger på plakaterne ude i passagen, at det var ikke helt forkert i forhold til det, du siger her. Ja. Du er jo vores ekspert på det her område, og som vi også snakker om, et område, som måske fordi det er mainstream kultur, måske fordi det er for nyt, bliver sådan glemt lidt i bevaringsindsatsen. Og det er egentlig lidt synd, for det er jo virkelig noget, der fylder noget, har fyldt noget i mange menneskers hverdag. Jeg har lige sådan et metodisk spørgsmål, altså fordi, hvordan vurderer du, altså hvor småt må det være, før det skal indsamles? Det var den ene del, og den anden del det var, altså skal der bare være en dansker, der har arbejdet på et spil i USA, før man kan indtage det? Altså hvordan afgrænser du det? Jo. Så, fordi der kommer jo i fremtiden, altså mange danskere, der er i gang med at udvikle spil nu. Så på et eller andet, så hvis du skal blive ved med at tage alle med, så får du en kæmpe stor indsamling. Altså, så hvad er din afgrænsningsmåde? Jo, så første spørgsmål var... Hvor småt skal det være? Yes. Og hvordan afgrænser du det? Ja. Så I så selv nogle af de ting, jeg har sørget for, at vi fik indsamlet, som ikke har været, skal vi sige, ekstremt udbredt. Det er nok ikke mange eksemplarer af Sprængskolen, der er blevet købt. I teorien handler det om, at vores indsamlings- pligtafleveringsstrategi siger, at hvis det har været udgivet i mere end 50 eksemplarer i fysisk sammenhæng, så skal vi have 2 eksemplarer. Og digitalt, der er det sådan set bare, hvis det har været udgivet til offentligheden. Så hvis du har lagt det på Itch, så downloader vi det formentlig selv, hvis vi falder over det, men vi vil meget gerne høre i tilfælde af, at vi misser det. Vi indsamler alle Nordic Game Jam-spil, for eksempel, så vi får det med. I forhold til, hvor stor dansk involvement der skal være i et spil, der er tilgangen egentlig, at...
hvis der er et større kunstnerisk bidrag eller teknisk bidrag fra en eller flere danskere, så tæller vi det med. Så det vil sige, at har Jesper Kyd lavet soundtracket, så tæller det. Eller er det en dansk spildesigner, der har stået på, eller lead programmer, eller sådan noget. Når vi når ned i nogen, som måske har haft, skal vi sige, mindre indflydelse, så begynder vi at snakke om det nu også kan betragtes som dansk. Men der er rimelig meget, der falder ind over. Og jeg vil sige, at i den tidlige ende, prøver jeg at være meget mere opmærksom på at sørge for, at vi får så meget som muligt. Altså hvis det er sådan en maybe, så vil jeg hellere sørge for, at vi får det bevaret. Og det er der til fremtidens spilforskere, end at vi misser det. Og så, ja, så kan man bare ikke. Så det er ud fra de strategier. Så havde vi... Nå. Ja, hvad så med, altså nu nævnte du selv noget Nordic Game Jam også. Jeg er frivillig i noget, der hedder Coding Pirates. Ja. Og vi har jo eksempel en Game Jam, hvor en masse børn laver spil her om et par uger. Send os det hele. Meget gerne. Så I vil bare gerne have alt, hvad der er overhovedet. Åh ja, jeg ved ikke, om det reelt tæller som udgivet, men jeg vil hellere have det, og så, ja. Så fremtidens forskere ligesom kan se, det har været der, end jeg vil lade være, og så går det bare... forsvinder det bare. Og hvad så med sådan netspil, som en del af mit arbejde, har jeg et tidspunkt lavet sådan et lille spil for Danish Crown, og ligger der også hjemmeside. Er det også bare sådan noget, jeg også gerne vil have links til? Altså... Jeg tror faktisk, jeg har indsamlet dit Danish Crown-spil. Nå. Allerede. Jeg arbejder også som webkurator på Netarkiv-projektet, som er et projekt for at sørge for, vi får lavet et webarkiv, der har så meget af det danske internet som overhovedet muligt. Okay. Og det har sine egne problemer, men det vil sige, at jeg er særlig opmærksom på alting, der falder ind imellem. Så jeg for eksempel for nylig her december, november, oktober 2020, da Flash var ved at dø, der sørgede jeg for lige at få tjekket efter alt dansk indhold, jeg overhovedet kunne finde på Kongregate og Newgrounds osv. Lige nu har jeg en efterspørgsel ude på LinkedIn for folk, der plejede at arbejde med webudvikling i forhold til spil, jeg skulle have misset fra slut 90'erne og sådan noget. Vi prøver ligesom at få så meget som muligt, og selvfølgelig nogle gange er det svært. Hundeparken er primært online, så hvis ikke serverinfrastrukturen er bevaret, så kan man ikke afvikle det. Og selv hvis det er, så det er sgu ikke sikkert, at det er repræsentativt. For det er sgu ikke det samme at rende alene rundt i hundeparken som et chatspil. Men vi gør vores bedste. Hvis ikke det kan, så kan det være, at vi kan få noget videodokumentation af, hvordan det så ud. Og så kan man gemme det. Og så er det selvfølgelig ikke det bedste, men det er det bedst mulige. Og så prøver vi at gå den vej. Ja. Så grundreglen er bare, at hvis man har nys om et dansk lavet spil, som man tænker, at det ikke er noget, som du nødvendigvis kender til, så hellere sende en mail for meget end for lidt, eller hvad? Ja, præcis. Fuldstændig. Cool. Jeg vil nødig være den, der... det handler også om, vi er stadigvæk i en eller anden grad i de tidlige år af mediet. Og som nogle af jer måske ved, så i filmhistorien, der mange af de rigtig tidlige eksperimentelle tekniske værker mangler vi, fordi de ikke blev bedømt som værende vigtige, og så blev de ikke gemt. Og så senere har det jo vist sig at være et kæmpe tab for vores kulturarv. Det ville jeg meget nødig have skulle være det samme, der skete for spilindustrien. Vi indsamlede, som sagt, fysiske danske udgivelser fra 98 og digitale fra 2004. Men jeg vil blive meget ked af, hvis ikke vi sørgede for at få indsamlet alt det, der var inden da også. Det er jo der, hvor det virkelig ligger vores kulturarv at få starten af mediet med. Andre spørgsmål? Nogen på Twitch? Jeg gør det. Eller hvor det nu er, vi streamer til. Nå. Så er det jo nemt.
Jamen, så var det måske det. Jamen, Allan, tak fordi du kom, og det var, ja, spændende og fedt. Så ja, vi glæder os til at høre om, hvad der sker til næste år. Ja, der er jo konstant en masse udvikling, og finder hele tiden nye gamle ting. Det viser sig nærmest at være en endeløs brønd. Det er fedt, det vil jeg sige. Og det er super dejligt, folk er så entusiastiske for at sørge for, at ting bliver bevaret.